det er dig eller mig, der kommer til at ligge på skjold. Ja, så er der nogen. Så ved vi jo, at de kan. Ja, hvis du har lyst. Ja, det er sådan, at jeg gerne vil hjælpe, hvis du står med problemet. Hvor mange er du? Observeret. Så er det en vej. Men jeg troede faktisk, at det var helt... Og der sker ikke noget. Manden kører bagefter, han vil selvfølgelig gerne hjælpe sin kone. Børnene holder selvfølgelig ind, åbner bildøren. Og så kan man ikke sige 1, 2, 3, nu skal det være. Ja, 1, 2, 3, nu.